Bostro, Novo, Rasu, Sel, Pork, Pork. Nå, så du kan have. Well, that's good, men det får I ikke. Hey, Ole Tisto. Hvad er det, Mikkel Hansen? Hvad skal jeg prikke på dig? Hvad, Mikkel Hansen? Skal jeg lige give dig noget for det? Hvad er det, du shouldn't treat me? Sådan skal du ikke gøre. Dum, Ole. Kan du så slå nogle flere venner? Dum, Ole. Dum. Ja, her er pork og pork emmeren. Dum, Ole. Hvad sagde du? Var lille Minik. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Var lille? Var lille Anders Fogh? Hvad sagde du? Var lille Vilde Peach? Kan du så lave så nogle flere venner, Ole?